Jeg vil fortælle lidt om nyttevirkning. Og til det, der har vi lavet nogle forsøg, som vi ser herude i venstre side, hvor vi havde et med gryde uden låg, gryde med låg, mikrobølgeovn, og hvor vi har brugt en elkedel med 1 liter vand og en halv liter vand. Men jeg har så valgt at tage udgangspunkt i den her med elkedlen, 1 liter vand og gryde med låg, hvor vi også har brugt 1 liter. Yes. Formålet med dette forsøg, det er at undersøge nyttevirkningen af 2 forskellige måder at varme vand på. Og min hypotese, jeg forventer, at elkedelens nyttevirkning er højere end kogepladens. Og så vil jeg forklare lidt om nyttevirkning. Nyttevirkningen er den procentdel af den forbrugte energi, som omdannes til nytteenergi. Hvis vi for eksempel ønsker at få opvarmet vand, er nyttevirkningen den energi, man får tilført vandet, mens den forbrugte energi er den elektriske eller kemiske energi, apparatet omsætter. Og så ser vi her, hvor vi har nogle formler her, hvor vi ser, hvordan at vi får nyttevirkningen i procent, og hvordan at vi får den her E-nytte, hvordan man udregner den, og hvordan at vi udregner E-tilført, som vi ser her. Og så vil jeg fortælle dig lidt om de materialer, som vi har brugt til at udføre dette forsøg. Og her har vi brugt en kogeplade og en gryde, en elkedel og et termometer og et stopur. Og så har vi også brugt det her apparat, I ser lige her. Det er en e-måler, som man kan sætte i en stikkontakt, og der, hvor der er 2 udgange. En til stikkontakten og en til elkedlen. Og den gør så, at man kan se, hvor mange watt at apparaten bruger. Og nu vil jeg så fortælle lidt om den fremgangsmåde, vi har brugt. Vi havde 1 liter vand, som hældes op i gryden og elkedlen, og det er så vores masse. Og så har vi så vores begyndelsestemperatur, som så er 19,8 grader. Og så har vi den tilførte elektriske effekt, altså den vi ser lige her og her. Og så derefter så tændes der så for maskinen, og så tages der tid. Og når vandet koger, så stopper vi så uret. Og så måler vi så sluttemperaturen. Og så vil jeg vise, hvordan jeg har regnet de forskellige nyttevirkninger ud. Og her ved gryden, der har vi så regnet en nytte ud her, hvor at vi har så taget, som I ser her, delta T, som altid er 4,18 joule for streg gram. Og så her har vi så E tilført, hvor vi så har taget hvor mange watt at den har ydet, og ganget med den tid det tog. Og her har jeg så bare sagt 6,22 gange 60, så vi får det ud i sekunder i stedet. Og det kan så 433.778 joule. Og så da vi har fået de 2 resultater, altså her og her, der skulle vi så bare dividere med hinanden og gange dem med 100, og så kan vi så se, at nyttevirkningen den er på, altså det man får ud af det, det er så 77,1%. Og så det samme gør vi med elkedlen, hvor vi får det her tal og det her tal, og så dividerer det med hinanden og gange med 100.
Og så får vi så 232,8%, som så er nyttevirkningen. Og så vil jeg forklare lidt om, hvad jeg forventer, altså min hypotese, som jeg har sagt engang. Altså jeg forventede, at elkedlens nyttevirkning var væsentligt højere end kogepladens eller grydens. Og det har vi så fået bekræftet her og her. Årsager. Kogepladens nyttevirkning var lavere end elkedlens, fordi kogepladens energispild er høj. Kogepladens energi er udover til opvarmning af vandet også gået til omgivelserne. Altså at det ikke kun har varmet vandet op, men også temperaturen rundt om. Og det der gør, at vi ser, at der er noget spild her ved grydens. Og så ved en konklusion. Jeg kan ved hjælp af dette forsøg konkludere, at elkedlens nyttevirkning er langt højere end kogepladen. Og det ser vi som sagt her og her. Og det var så det, jeg havde at sige om nyttevirkning. Jeg håber, at I har fået lidt ud af det.